identificerer mig som mor. Ja. Og det har jeg gjort siden juni 2014. Og før juni 2014, der identificerede jeg mig som menneske. Og kvinde også, ja. Og så efter juli 2014 er jeg så blevet til nogens mor. Og det er, ja. Jeg ved godt, hvem jeg er mor til. Jeg er Ottos mor, så det er i hvert fald det, de kalder mig. Nede på fritten, når jeg henter ham. Så der kommer Ottos mor. Hej, Ottos mor. Men det er fint nok. Jeg ved heller ikke, hvad nogen hedder dernede. Så vi står lige. Så ja. Der er nogle pædagoger. Der er en pædagog, han hedder nok Peter, og god til det. Og så er der de andre børns forældre. Der er Svends mor, Kajas far, Valdemars mor, ham med polititilholdet, og det er Ottos far. Men det ja, det var nok en overreaktion, men altså det er også min måde at sige, at jeg er skilt, og ja. Og det har jeg drømt om lige siden jeg følte mig som en lille pige, så det er, jamen det ved jeg godt, det lyder lidt mærkeligt, men mine venner, da jeg var lille, de kunne godt lide at lege bryllupsleje, og der kunne jeg bare rigtig godt lide at lege retssal. Det var min yndlingsleg.